Er der liv? Der er der liv på skærmen nu. Hold kæft, mand. Så er jeg tilbage på radioen. Jeg snakker ikke så meget på radioen. Jeg tror, der er nogle af jer andre, der skal sætte en rigtig god stemning i gang. Ja. Vi mødes lige her rundt om ved busstationen, når vi kører ud på motorvejen. Og så tager vi den langsomste foran, og jeg ligger bagerst. Hvis han så bare overhælder mig nu, så er vi klar. Jeg tager lige, så han kan komme op til os. Nej, bare giv den gas. Bare giv den gas. Jeg skal nok komme op til jer. Det kan der bag i. Nu kommer jeg bag i dig, Emily. Nej, det skal du helst ikke. Jeg kommer op i toeren. Så tror jeg, du kører nu. Adi, du kører. Jeg giver den fuld gas. Nu kommer jeg. Nu kommer jeg. Jeg skal ikke op i mig. Jeg tror lige, vi holder ind her ved næste resteplads. Ja, jeg holder ind nu. Jeg holder ind heroppe på restepladsen længere frem. Der kommer lige en bil bagfra. Ja, det er jeg godt se. Han var lige ved at blive flagmage. Skal jeg lige... Den kom lige i to. Shit! Au! Du kører op! Jeg gider du bare at køre op? Så vil du køre ind i mig. Det er min... Jeg har ikke kørt ind i dig. Men det var 2 gange. Jeg har ikke kørt ind i dig en eneste gang endnu. Du har... Nej, for så vil jeg også være skadet. Det er jeg ikke. Er det også, jeg synes ikke, at radioen er meget lav generelt. Jo. Det synes jeg. Delvis. Der er nogen, der kører ind i vores... Min... Min, den går i stykker. Ja, min den er også blevet ramt, tror jeg. Det er gået meget i stykker nu. Meget endda. Ej, min ligger ned jo. Ligger ned! Er det ham, der er ved at tage min? Jeg ved det ikke helt, ellers er det min. Jeg kan ikke finde ud af det. Men det går. Jeg har lyst til at vælte vejen. Når vores er væltet, fordi den der idiot har væltet vores ting. Ja, min den er også væltet. Nej, det er min den derovre. Jeg ved ikke, om min det er den røde eller den grønne. Det er dig, der har den blå herovre med mig. Du kan se sådan nogle hvide striber. Ja, de er her. Nej, det er min. Ja, det er min også. Har du også hvid stribe her? Ja, lige her, hvor jeg holder. Nå, vi er nødt til at aflyse den. Vi aflyser den her, ja. Er der nogen, der ved, hvor tanken er på sådan en fætter her? Nej, den side, du går ind i. Ved hjulet. Helt nede bagved. Hvorfor skal jeg tanke bagdækket op? Ja, det ved jeg Dækket skal heller ikke. fyldes med benzin. Den kører simpelthen, i stedet for på luft på dækken, så er der benzin i. Ja, det kan også noget. Kan vi ikke bare igennem tunnelen? Jo, pas på, der er en bil. Ja, jeg bremser alt, hvad den kan bremse. Klar til... Woot woot! Til, hvad hedder det? Trucker track. Ja, så følger vi bare det hele her. Ja, Jeg kan galt der. jeg håber ikke, du bremser her midt ind i tunnelen, for så kan jeg ikke se en skid. Nej, der går ikke før. Det er også derfor, jeg har tændt lyset. Det går også langsomt heroppe, så lige bare, der er politier. Er der politiet? Ind i mig. Jeg er nogen, der venter om herinde. Er han okay? I kørte da ikke på min side. På min egen vejbane. Jimmy! Hvad laver I? Jimmy! Hvad fanden laver I, altså? Hvad fanden laver de lastbiler Hvordan? her? I kan Ja. se, at jeres bil er blevet ramt. Prøv lige at høre, kan jeg lige få noget ro? Jeg skal lige have Jimmy ud her. Ja, I Hvad kan er godt det, I har hjælpe mig, lavet? så jeg kommer ud. ja, det kan jeg godt, hvis du kigger den anden vej. Ja. Hold da kæft, der blev mørkt der. Hvad fanden sker? Ja, det er blevet meget mørkt. Jimmy! Ja, Jimmy! Vågn op! Så skal du give ham med håndjern på og rive ham ud. Jimmy, kan du høre mig? Nej, jeg er kraftigt dårligt. Ej, for helvede, Jimmy. Skal vi have fat i en læge, eller hvad? Var det hende der? Hvad sker der? Hvem er det af jer? Var det, der påkørte os? Var det en kælling? Der er jo da ikke nogen, der har påkørt jer. Du skal da ikke kalde mig en kælling. Er du ikke Lærling, giv mig betjent? Du staven. har sagt det ordentligt. I kørte lige ind i os. Vi har da ikke kørt ind i nogen af jer. Det er rundt herinde. Sigt hende, lærling. Sigt hende. Lærling? Har du et kørekort, frøken? Er du lærling? Og det er ikke en frøken, det er en fru. Næste gang, så skal I lade med at vende inde i en. Vente! I vente herinde. Der er fuldt optrukken. I må altså ikke køre vende rundt. Så vi er ude at spille skift. Lige prøv at se her. Hvordan? Okay, Emily Martinez, er det korrekt? Ja, det er korrekt. Emily, jeg skal lige se her engang. Giv mig de to. Jeg håber, at det er nogen, der kan færdselsreglerne, der kommer nu. Ja, Nu stopper. Har du set min bil?
Ja, har du set deres? 12 på scenen, vi er frem. Nå, Emily, det ser fint ud. Hvad hedder det? Er du okay sådan efter forudsætningerne? Ja, det håber jeg da også, I er. Var det dig, der Jeg er kørte ikke ind i okay. os, eller var Jeg er det ikke manden okay. over bagved? Ja, det var mig. Du får lige dit kørekort igen her. Altså, så vidt jeg så stod de på tværs af vejen. Altså, Uden blik. Hvis du siger til mig, at I kørte derover, så kører I også i en meget... Så var I fulde. Jeg kører altså i den her del af vejbanen. Vi er aldeles ikke fulde. Vi er midt i en eftersættelse. Det er derfor, vi har blink på. Ja, og så drejer I rundt. Nej, I det ser, ved- hvordan den her, den I laver en U-vending. Og Ja, se, den hvor er lidt for det noget. er jeres, hvor lidt jeres blinker herinde. Jamen, det er jo efter, du påkørte os jo. Vi har jo ikke mere lys men tilbage, den kan jeg se. anden, den anden, den blinker også meget lidt. Bare at vores, den blinker meget fint, synes jeg. Aha. Jeg er så kørt ind i den her mørke tunnel her. På forlygte, vil jeg sige, men... Vores front Jim- er ikke eksisterende. Jimmy, hvordan har du det? Jeg har det af helvede. Hej. Hvem er der lille? Skal vi have fat i noget læge til dig, eller hvad? Er I helt færdige, eller hvad? Ja, hvem er det der, de har revet den her af? Bagagerummet, der er sgu hesten til. Hvordan? noget. Du gik da lige forbi og rev Hvad skal den du her gøre af. med ham, eller hvad? Hvad siger du, Frode? Ja, Altså, hvad har jeg har du faktisk spist? noget til dig. Spinat eller hvad? Ja, masser af det. Det tror jeg da på. Gammel, men det går nok. Eller også så sad det løs i forvejen. Nej, jeg har lige været ved mekanikeren. Tror du bare, de har sat den på med gaffatape eller hvad? Ja. Aha. Ja, hun skal Ja, sigtes. det var Hun skal min. sigtes. Hvad for en mekaniker brugte du? Jeg brugte Benny. Ja, Bennys auto. Men der, ja, jeg skulle lige til at sige, med deres priser, så kan det jo næsten kun være i gaffatape. I sagde den billig. Hvad siger I? Skal vi have nogen L- med, eller skal vi bare Hvad hedder rulle det? LSC er da også billigt, synes jeg. Bare rulle videre, Frode. Det er kun Flybeats, der er crazy ture. Det gør vi. Men tak for det, Frode. Hold nu op. Nå, men vi skal jo have betalt lidt for vores skader og for svig og smerte. Ja, yes. Du har 2 valgmuligheder nu, Vi ikke? kan betale noget af det der. Den ene hedder håndjern. Den anden hedder du kører. Okay, så du skal have håndjern på. Og hvem kører så? Ja, det er dig. Hvorfor skal jeg have håndjern på? Altså, hvis du ikke kan se det, ikke? Så er min bil, min fucking nypolerede bil, den er kraftedeme ikke. Den er ikke eksisterende længere. Fordi Ja. I vælger i min Ej, for helvede, det er ikke god, den eftersættelse her. at påkøre mig. Aha, nå. Så jeg skal Jamen, blive med, det må du tage med min kone så. Jimmy Børn, det ved jeg sgu heller ikke. Jeg tror, at vi bliver nødt til at køre, fordi vi har fået lige Ja. fået et meget vigtigt opkald. Ja, kør I. God dag. A few minutes later. Og bliver taget igen. Sagde han ikke, det var hende, der gjorde det? Hey, hey. Nu stopper I altså deromme. Du kommer til at komme med. Jeg ruller længere frem og holder. Ja, nu går den vilde jagt. Nej, det gør du ikke. Det gør du ikke. Stop så. De er altså efter. Den vilde jagt. Så må du så stoppe. Vi er ikke kriminelle. Må du så stoppe. Jeg kan ikke stoppe. Brandon, stop nu. Ja. Men den gik jo i gang igen. Det har jo... hvad er der galt med den her lortespand? Den gik jo i gang igen. Så er det bilen. Ja. Hvad er det, der sker? Jeg tror, at... Det er... Du lige skal følge med os en gang. Du nok komme rettet ud, den er så på dag. Så kommer vi ned, skal lade dig ud, og får du voksen skal du, når de kommer, når jeg kommer. Hvad er det, der sker med den der bil? Det kan godt være underligt. Nej, jeg skal ikke... Du skal lige Hvad? være bagved. Nej, vi skal ikke op bagved. Nej. Lastbilen larmer Det skal simpelthen for meget. Kan jeg ikke slukke den? Nej, det kan du ikke. Det kan du ikke. Jeg slukker den lige. Nej, det skal du ikke. Det skal du. Jeg slukker den lige. Du får for flugt på politiet. Ja, det gør du. Hvis jeg går, så får jeg for en flugt på politiet, eller hvad? Kom så her. Ja. Nej, du må ikke stikke af fra os. Brandon, hvad er Ja, det er ikke... Du skal lige trække dig. Nu skal du lige trække dig, Goss. Nu skal du lige trække dig. Vi gør lidt af politiarbejde her. Jamen, de vil have mig om bagved. De tror, Kom, jeg... om bagved. Om bagved. Brandon, nu hører du efter, hvad de siger. Altså, Nu siger jeg, at du må høre, hvad de siger. Ja, nu må du fandme, hvad Ronne siger. Yvonne. Yvonne? Hej, Yvonne. Du skal høre, hvad de siger. hun hedder Det Emily. går ikke, at du stikker af fra dem. Jeg har da ikke slukket den. Igen er det mig. Igen er det mig. Det er hver gang mig. Altid. Mig. Du går klar ud, det kan gå ud over vores forretning. Jamen, jeg har ikke gjort noget. Det skal ske. Jeg orker ikke at høre på det her. Jeg orker det ikke. Typisk dig, det der. Så typisk dig. Ved du hvad, Frode? Ved du hvad? Jeg har en idé. Ved du hvad, hvis du lige går om på den anden side, så skal vi nok få noget fornuftigt arm. Tak. Ja. Se på mig også. Så Ja, hvad så?
Der var noget, du kørte ind i mig lidt tidligere. Jeg har ikke kørt ind i dem overhovedet. Det var min kone. Frøken, prøv lige at gå om. Prøv lige at gå om. Helt om. Det var min kone. Helt om. Jeg har ikke... Hvorfor dit køretøj, der er til skade? Ja, der var noget med... Jeg har ikke kørt ind i nogen som helst. Det var min kone. Hvis I også lader mærke til det, så var det ligesom mig, der kom forbi, efter at min kone holdt på tværs. Ja, den kan I så lige tænke lidt over. Ikke? Igen. Frøken, gå lidt længere. Gå lidt længere henad. Lidt længere henad, ikke? Godt. Jeg orker det. Kan jeg love dig for en ting, ikke? Rolig. Det er du aldrig nogensinde giver din kone skylden. Det er mig, Dennis. Godt så. Og så indrømmer du fandme ned med, det var dig, der kørte ind i mig. Okay. Godt så. Det var så mig. Og så afleverer du den hat der. Den hat skal jeg have. Nej. Det er min. Det er den kæreste, jeg har. Nej, det er også fair nok. Men ja. Vi er simpelthen nødt til Jeg har noget andet. Du mangler lige 2 forlygter, så... Nå. Den er ikke god. Altså, hvis I... Prøv at høre. Ja, Værsgo. Okay. Okay. Det er fint. Stik af. Ja, hej. Hej. Nå. Hvad hedder det, frøken? Rue. Nu har vi lige taget en alvorsnak med din mand, og han gør det ikke igen, og han har taget skylden for at køre ind i mig. Men det var mig, der kørte ind i dig. Nej, frøken. Nej, det var mig. Det var mig. Det var ham. Det var mig. Det var mig. Det var mig. Det var mig. Det var mig, der kørte ind i mit... Men jeg vil sige... Hvad har det gjort ved dig, synes du er tøstedreng? Ja, det var mig. God mand. Du har en rigtig god mand. Hvad har I gjort ved min mand? Jeg har bare snakket med ham. Hvad har du gjort ved min mand? Han lyder som en tøsedreng. Han lyder ikke som en Det var mig, der gjorde det. Nu er han jo ubrugelig. Altså, Emily, nu må du lige se, hvad han siger, og så høre på, hvad han siger. Ja, Og så må I have en god aften, ikke? Ja. Der skal du som en mand i 2025 ligesom sige tak for det. Du må gerne bytte skud. Ja. Jeg er så glad for det. Bare lige nu. Du siger det lige nu. Godt. Jeg skal ikke sige noget til en eller anden svans. Nej. Hold da op. Vi kører. Hvad for noget? Nå. Vi prøver så igen. Nå, vi er vist ved at være klar igen. Tonight we're running on the right track.